her. Jeg er sådan set lidt ligeglad med dit firmas problemer, okay? Jeg kommer ikke på arbejde i dag. Hej alle sammen og velkommen til Candid Logger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTubere. I dag har vi Mathilde i studiet. Glæder du dig, Mathilde? Det der, det var en meget sød måde at sige, at jeg skulle pakke mit lort sammen. Hvad kan du ellers det at lave, Mathilde? Hvilke videoer ligger til piger at lave på YouTube? Computervideoer. Altså ja, computer, de minder meget om piger. Der er altid lige en ny rundt om hjørnet. Hvis du ikke ved, hvad der er galt med mig, så får du det kraftedeme ikke at vide. Hvad kan du ellers lige at se? En masse videoer mig selv. Jamen ja, okay, altså. Det er endnu en sød besked fra Mathilde, at vi alle sammen bare kan pakke vores lort sammen. Men seriøst, hvem tør at se sine gamle videoer? Oh yeah. Okay, du kan godt smutte nu. Jeg ringer til dig. Sygt, men jeg ligner en cyborg lige nu. Det var så ikke nogen succes. Mathilde, altså, du behøver ikke at trampe i det. Vi hopper videre til Sonnys verden. Sonny har startet den her sextime-serie. Hvem skulle have troet, at Breezer Kong ville starte sådan en serie? Jeg havde virkelig ikke lyst til at høre om hans tips. Og det gjorde det altså ikke bedre for mig, Sonny, at du sidder i din seng og filmer videoen. Mit hjerte sad helt op i halsen af mig og skræk, fordi jeg var sådan helt, oh my god, man, han tænker at vise os nogle tricks i sengen for os. Hvad mere kan man sige om hans sextime-serie? Jo, altså, hans baggrund er jo vild, altså. Et stykke papir om bagved med titlen på. Nå. Ja, nu kommer spørgsmålet. Hvad kan du så lære os på sextime? Hvad er et blowjob? Nej, niks! Glem det! Denne uges potentiale er Hjalmar Larsen. Bum, bum. Jeg kan virkelig mærke sarkasmen fra mine gæster i dag. Bum, bum, yeah. Jeg skal være på kendte vlogger i dag. Er du ikke bare jaloux? RNC, kendte vlogger. Alt sammen lort. Jules. Jeg bare bliver endelig ved med at trampe på mig. Men ja, tjek ham endelig ud. Han laver nogle fede thumbnails. Jeg kan godt lide, at jeg fremhæver thumbnailsen i stedet for videoerne, som om de er lort. Men det er de ikke, Hjalmar. Rolig, rolig. Jeg kan godt se, at du bliver sådan lidt derude. Hvor fast med min barnevogn? Hvor holder du babyer nede i sådan en ting her? Nej, nej, det er til konen for helvede. Hun kan sgu da ikke være der i. Jo, hun kan være. Selvfølgelig, hun kan. Styk by styk. Styk by styk. Ej, men det spørger det.